børn herinde overhovedet? Du ser ellers en stor pige. Nå, der er en fin lille pige der, synes jeg. Nå, ja. Hvad hedder du? Esther. Hej, Esther. Så må du hellere komme hen. Se, for ved du, hvad jeg tror? Jeg tror sørme, at den her gave, det er jo en sidste gave. Jeg tror sørme, den er til Esther. Om der står Esther på den? Ja, det gør der. Den er til Esther. Værsgo, Esther. Værsgo. Var det det, julemand? Vi må have en... Vil du have et glas rødvin, julemand, eller skal du hurtigt videre på slæden? Nej, jeg skal sådan set jo ikke. Det var det sidste sted. Nå, okay. Det var det heldige, var, julemand. Så jeg skal ikke køre mere. Så jeg må sådan... Nej, det kan godt få et glas rødvin. Det var godt. Hvad er Bornholm, jo? Ja, julemanden er fra Bornholm i år. Det er noget, ja, sådan er det. Sådan går det. Vi skifter fra land til land fra hvert år. Det er sådan en turnus, vi har. Jamen, det er jo bare dejligt, julemand. Jeg synes, du skal få noget sne i dine støvler. Men tak for dig, julemand. Tak skal du have.